Hej alle sammen, velkommen til denne video. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har spillet, postet, alt muligt. Men jeg har glemt at filme en video om mig, der har ramt 8000 trophies. Det var ikke min skyld, eller jo, det var det sådan set. Men jeg ramte 8000 trophies søndag klokken 10 eller et eller andet. 11, jeg ved ikke. Men det var i hvert fald rigtig, det var sådan et eller andet morgentidspunkt, jeg ramte. Og jeg begyndte, jeg stoppede ikke, som jeg sådan ved. Jeg gik videre og videre med at spille. Stoppede aldrig. Men grunden til, at jeg ikke har postet, er på grund af, at jeg har været i gang i alt muligt. Nu har jeg jo skole og alt muligt andet nu, så jeg også lige skal fokus på. Huske på. Så det er derfor, jeg ikke har postet noget. Men I må meget gerne undskylde. Jeg skal nok poste mere. Og som jeg vil sige, jeg ramte 8000 trophies. Jeg skal nok komme tilbage og vise, hvem King er. Og vi ses i næste video.